Clara. Ved du, hvad en rigtig god indledning skal indeholde? Nej, det ved jeg ikke. Det ved jeg heller ikke. Lad os finde ud af det sammen. Det synes jeg er en god idé. En god indledning skal kunne tælles på 5 fingre. nemlig 1. Og det allervigtigste er, at de Fanger læserne. modtagerne. Ja. Modtagerne. Det skal, at modtageren har lyst til at Læse. blive med at læse. Ja. 2. Udgivelsesåret. Og 3'eren var forfatteren. Ja. 4'eren 4'eren er genren. Yes. Og så skal du fortælle om, hvad historien handler om. Ja, det er de 5 ting, som en god indledning skal indeholde.